velkommen her til Vesthimmerlands Kommune. Vi har trækker ved som nøgleskab til vores nøgler til alle køretøjerne. Og det er jo en rigtig dejlig ting, for så har vi styr på, hvem der har nøglerne, og hvad for nogen der er hjemme, og hvad for nogen der er ude at køre eller ligger i folks bukselommer, når klokken der slår 4. Det har vi været udsat for, at vi har haft en, der er kommet til at tage nøglen med hjem til gummigeden, der skulle læse salt, og det er ikke så smart midt om natten, når der holder nogle lastbiler, der gerne skulle have salt på. For at få adgang til vores døre og haller, der har vi vores brik og vores kortlæser for Unitech. Og det er det samme system, vi anvender for at kunne komme ind i hallen, som vi kan henne i skabet med nøglerne. Og her har vi vores kortlæser, som kan læse den samme kode med den samme brik. Vores system det fungerer på den måde, at vi har vores brik, som vi holder op på kortlæseren her. Og så spørger den efter, om man ved, hvad man ønsker, og det ved jeg. Så jeg ved, at jeg skal have nøglen heroppe, nummer 7. Så trykker man på den sorte knap, der frigør den, og så trækker man nøglen ud. Og så lukker man skabet efterfølgende. Nu er den her nøgle registreret, at det er mig, der har taget den. Og det vil man kunne se både inde på websiden og her i skabet også, hvis man vil se, hvem der har nøglen. Når man kommer tilbage igen til fyraften, så sætter man nøglen på, og man ved, hvad man vil. Så åbner man skabet, og så lyser den op på position 7, fordi det er her, jeg har taget den her nøgle, det kan den huske. Og så skubber jeg den ind, og så lukker jeg bare skabet igen, og så er den afleveret. Så nemt er det. Alle vores data, dem har vi til at ligge over i Unitrack med brugerne og hvad de har adgang til med maskiner og så videre. Og maskinerne, dem har vi så herover i Trækker Web, således at vi kan give adgang til de forskellige enheder. Brikkerne, dem laver vi over i Unitrack, sådan de har adgang den vej rundt. Hvis man har behov for det, kan man frigøre nøglerne direkte ind fra systemet, således at en mand, der står ude ved skabet, men har glemt sin brik eller et eller andet, kan man låse skabet op inden fra systemet her og frigive den nøgle, som vedkommende skal have brug for.